åbnet, da Monal Barn og resten af de virtuelle verdensstjerner fra Gorillaz står på orange scene kl. 23 lørdag, er humøret enten højere end nærmest nogensinde. Eller også hænger hovederne helt vildt. I timerne inden spiller England nemlig kvartfinale mod svenskerne til VM. En kamp, som altså ikke kun får betydning for det engelske landshold og hele nationen, men også Roskilde Festival. Det hele afhænger af kampen, men vi vinder, lyder det skråsikkert fra frontmanden for tegneseriebandet Damon Albarn. Og han håber, at Danmark vil støtte England i stedet for Sverige. Vi er jo nærmest en familie. I vil sikkert ikke være relateret til os briter, og det kan jeg godt forstå, men det er I altså, griner han. Du kan komme i stemning til koncerten ved at høre nummeret her, mens du læser videre. Gorillaz, der læs også, forstår du ikke hyppe Roskilde navn? Derfor skal du lade mørkemanden komme ind under huden helt specielt forhold, selvom fokus måske ikke helt er på koncerten, så klarer den rutinerede sanger den nok. Da Monal Barn spillede for første gang på Roskilde Festival i 1992 og er vendt tilbage til Roskilde igen og igen. Læs også, video Roskilde special vejr udsigt, ingen gummistøvler eller Gore-Tex. Men husk solcreme, han har både givet koncert med Gorillaz, Blur, i selskab med Aurica Express, og han har også spillet solo. Jeg glæder mig til at spille, og vejret har altid været godt, når jeg har spillet. Det er et af årets højdepunkter, siger Damon Albarn, der lige har udgivet det anmelderrosede No No album med Gorillaz. Her ses Damon Albarn og Gorillaz spille på orange scene i 2010. Foto, Jens Stige Rock Foto Copyright Scanpix. Selvom det efterhånden er en del år siden, så husker han klart første gang, han spillede på festivalen i 1992 med bandet Blur. Det var den første gang, jeg virkelig nød en festival. Det var meget eksotisk for os dengang. Vi var jo bare nogle unge engelske gutter i Danmark i solen. Dengang kunne vi gå frit rundt på festivalen, fortæller Damon Albarn, der er blevet 50 år. Måtte bæres af scene de minder, der står klarest i hans erindring, er, da han spillede på arena-scenen med projektet Aurica Express, hvor der var 90 musikere fra 22 forskellige lande på scenen. Vi spillede i 5 timer eller så noget. Solen stod op, og vi var stadig på scenen, og der sagde de, nok er nok. Men de måtte bære mig væk, fortæller han. Jeg lover, at jeg vil spille noget specielt. Festivaloplevelsen for verdensstjernen har da også ændret sig en hel del fra 1992 til i dag. Da jeg var yngre, der boede jeg i teltene, men det har jeg ikke gjort de seneste mange år. Jeg elsker ideen om at bo i telt, men det er bare ikke så praktisk, når man rejser, fortæller Damon Albarn. Specielle gæster Damon Albarn har igennem årene overrasket både publikum, men også Roskilde Festival, når han har taget nogle af hans musikalske venner og kollegaer med på scenen. Læs også, gourmetmad i urinstøvet. Rie fik 2.000 til frokost foran orange scene, som da han tog hiphop-legenderne De La Soul med på scenen under nummeret FL Good Ink, til hans solokoncert i 2014. Og fanscene kan se frem til noget lignende lørdag. Her spiller rapperne Vince Staples og Danny Brown, som begge gæstede Gorillaz albumet Humans, i hvert fald. Så chancerne for en gæsteoptræden eller to er pænt store. Jeg lover, at jeg vil spille noget specielt, siger han. Og så er kun én ting tilbage at sige. K
Come on England, skråler dem on Albarn. Kampen mellem England og Sverige kan forresten ses på DR1 kl. 16, mens Urias kan opleves på Orange Scene kl. 23 lørdag aften.